Ja, nu vil jeg lige vise, hvordan jeg brænder logo på de forskellige ting. Men lige nu er jeg ved at brænde et 12-tal. Det vil I jo kunne se der. Det vil sige, det er lidt svært at se. Der kom det på skærmen. Det er så spejlvendt, men det er det ikke, når det bliver brændt. Så jeg starter lige brænderen. Nu kan man jo se, at den starter med at køre sådan en rød, efterhånden som den brænder. Og jeg kunne prøve det her, fordi jeg har lavet sådan en urskive. Jeg bruger en masse huller, så skærer sådan altså det er en urskive, jeg har lavet en gang tidligere, men den har jeg så kasseret. Men for ikke at stå og bare arbejde med en masse ting og nyt træ og sådan nogle ting, så tænkte jeg, nu kan du lave en prøve på den gamle her jo. Og så er det jo så meningen, at jeg skal brænde tallene. Det tager jo lidt tid. Og så skal jeg lige vise bagefter, hvordan jeg brænder logo i den her. Det skal være hernede i bunden. Men det prøver jeg lige at vise til den tid. Jeg skal lige lave det der 12-tal først. Der er lige en ting, jeg har glemt. Det var i kampens hede. Der plejer jeg altid lige at sætte et stykke papir ind her, så man ikke får det der lys der. Men så kan jeg godt se, så kan kameraet ikke se, at den brænder. Ja, nu er den nået ned på den sidste tredjedel. Det må jeg jo nok sige jo. Nu vil jeg så vise, hvordan jeg gør det med mit logo. Der tager jeg maskinen, og så lægger jeg den ned sådan her. Og blæseren skal selvfølgelig være opad. Og så flytter vi lige kamerastativet lidt. Fordi så kan man bedre se, at den er der. Og så skal den så helt ind til her. Og så skal vi så have... det var sgu lige før det smuttede. Nå, det virker stadigvæk. Så siger vi slip den der. Og så siger vi picture. Og så kommer alle de her eksempler frem. Men der har jeg jo lavet mit eget hernede. Og så siger jeg åben. Og så trækker vi det hen. Og så ser vi.
der kan man jo se, den, den søger, man kan kigge det herinde. Der afsætter den det felt, og så kan man så flytte det på skærmen. Det er lige stort nok. Sådan. Og så starter jeg regningen af det. Nej, der kommer ikke så meget lys nu. Kan man godt se, at den bliver rød op i toppen. Og hvad begynder den at skrive derinde jo? Det er sgu svært med sådan et håndholdt kamera, hold det stille. Så jeg kunne lige få det til at stå. Nogle gange er det lettere ude i drejebænken, for der har jeg flere flere opsætningsmuligheder. Og så den ledning ind i gokameraet, den er lidt ustabil. Det må jeg sgu nok sige. Man kan ikke røre ret meget ved den før, så kommer der striber på skærmen. Men så er det med at sidde roligt, så længe det nu varer. Nu kører den lidt stærkt, fordi nu skal den bare lige lave den der stamme. Og så kommer der lidt arbejde, når den skal til at designe.
selve navnet. Brænde selve navnet. Selve navnet. Brænde selve navnet. Jeg tænker også på dem, der har de der store laserbrændere, som bare er sådan en ramme med et laserhoved, der sådan kører hen over, hvordan de brænder store ting. Jeg har været fristet til at købe sådan en, men så går det jo nok ligesom med den CNC-fræser, jeg købte, jeg kunne ikke simpelthen ikke finde ud af det. Og alt det der udenlandske sprog der, det er sgu svært, ikke? Så, men det kan jo være, det er lettere, fordi at der er jo flere, der har sådan en der, som man kan spørge til råds med. Og så er det også spørgsmål, om den virker nogenlunde på samme måde som den, jeg har. Men den kan jo ikke tage så store emner. Det havde været rart, hvis man kunne have lagt den op i sådan en stor en, og så lige have lavet alle tallene. Haft sådan et billede af en urskive, man lige kunne have lagt op, og så har brændt tallene direkte på træet. Det havde været smart jo. Men jeg kunne jo ønske mig sådan en i fødselsdagsgave. Jeg har jo snart fødselsdag. Det var jo ja, halvanden måned. Og så er det ikke 08, jeg bliver. Jeg er selvfølgelig et af de der uheldige børn, som politikerne snakker om lige for tiden, at de giver store problemer på plejehjemmene om lidt. Alle de der, der er født under krigen. Så vi må jo se, hvordan det går jo. Om man kan
holde sig kørende så længe med trædrejeriet, så man ikke skal på plejehjem forløbig jo. For det lyder da godt nok som en katastrofe med den belastning, der kommer på plejehjemmene. Jeg starter lige optagelserne igen, for jeg skal jo lige vise det der logo der, der kom på den. Men hvis jeg lige pudser det med noget voks, så bliver det helt tydeligt. Der kommer jo sådan lidt, man kan også godt se på 12-tallet, der kommer sådan lidt brændingsspor i den. Nej. Men jeg tænkte på, den er temmelig dyb, så hvis man lige pudser den, det vil jeg prøve på de der, ikke? På bondpusseren. Jeg skal selvfølgelig starte optagelserne, og så skal vi have den der skærm på, og så skal vi have brænderen der, den skal vi have flyttet ned af, for den er jo helt oppe i toppen nu. Det skulle være nede imellem benene, det skulle være. Ja, det er så det længste, det kan komme ned. Hvis man så skal have det lidt højere op, så skal man lige klods noget under. Men så prøver vi lige at se, hvor den markerer det henne. Ja, og så skal den så flyttes lidt. Vi prøver den vej. Ja, det var straks bedre. Sådan. Så sætter vi den i gang. Nå, den har jeg glemt at lukke. Nej, Birte har glemt at lukke. Jeg lukker den lige. Jeg kan lukke den her indenfra. Tak skal du have. Ja. Så kan vi jo lige se på den, så fik den lige lavet logo. Og så er det jo også sådan, at man kan jo også lave sådan en skive og bare lime ind i der, hvor man har haft kloen siddende. Det var så, det skulle passe til størrelsen.